Så er vi klar som sagt til talerækken. Og den første taler, vi byder velkommen til, det er Villy Søvndal. Værsgo, Villy. Tak for det, og tak for invitationen til at komme på den her fantastisk smukke dag og holde en tale om, hvad der sker rundt om i verden. Man kan jo sige, at den her 1. maj er jo under sådan en lidt nogle dystre farver. Der er krig rundt om os, der er krig i Ukraine, og det er helt afgørende, at Putin ikke får lov til at vinde den krig. Han skal ikke nødvendigvis tabe den, men han skal ikke vinde den. Og han skal tilbage til de grænser, der er de internationale anerkendte grænser, og det skal vi hjælpe ham med, fordi ellers får vi en helt anden verden, end den vi har haft at leve i. Og hvis vi får det, så tror jeg, at den verden, vores børn kommer til at opleve, er en fuldstændig anderledes verden, end den vi har oplevet. Og jeg ved, at en række lande rundt om vil være meget nervøse for, hvad hans næste skridt bliver. Så er der en anden krig, som også er værd lige at beskæftige sig med den 1. maj. Og det er det, der foregår i Gaza. Der er slet ingen undskyldninger for det, Hamas foretog sig den 7. oktober. Men det Israel svarer igen med, det er simpelthen helt ude af proportioner. Der er dræbt 35.000 mennesker i Gaza. Over halvdelen af dem, det er fuldstændig uskyldige børn og unge og kvinder. Er der nogen, der har en forestilling om, at der bliver færre ekstreme tendenser i verden efter en sådan omgang? Hvad tror I, de børn, der har mistet deres forældre, eller de forældre, der har mistet deres børn, vil sige? Og derfor er der brug for, at vi udefra siger, nu er det nok. Vi har et krav om, at der bliver etableret en palæstinensisk stat, hvor palæstinenserne kan leve i fred, og hvor vi internationalt går ind og giver de sikkerhedsgarantier, der skal til. Vi lever jo i en verden, hvor der er rigtig mange kriser at håndtere samtidig. Altså udover krigene, så er der klimaet. Hvis I undrer over, hvorfor jeg er blevet så brun i ansigtet, så er det jeg har været i Grønland. Og det er jo ikke umiddelbart det, man forbinder med at blive brun og tage til Grønland i starten af april. Men det er fordi, i Grønland er det sted på kloden, hvor man bedst mærker de ændringer, der sker. Det er jo derfor, der var en klog mand, der sagde i 2009, "The ice is melting at the poles." Og jeg var lige op for at tjekke, om det stadigvæk var tilfældet, og det er det. Og den triste melding er, at det desværre går meget hurtigere, end det gjorde dengang. Og det er jo det, vi mærker i form af ekstrem vejr over hele resten af kloden. Isen smelter både i nord og syd, men samtidig så oplever vi jo oversvømmelser hos os. Jeg er til daglig byrådsmedlem i Kolding. 300 ødelagte sommerhus nede ved Lillebælt. En ødelagt administrationsbygning i kommunen og nogle ødelagte pakkehuse nede på havnen. Det var resultatet af de ting, vi oplevede. Det oplever man i øvrigt langt alle byer langs med østkysten af Jylland. Jeg tror ikke, vi har ret lang tid til at få styr på det her. Og derfor, som FN's generalsekretær sagde, lad nu være med at finde på undskyldninger hele tiden. Lad være med at gemme jer bag de andre på den måde, at man siger, med mindre at de andre også gør det, vi gerne vil gøre, så vil vi ikke gøre noget. Det holder ikke. Og det er hele turen rundt. Det er industrien. Der har vi indført CO2-afgifter. En af fordelene ved at være kandidat til EU-valget, det er, at så kører man rigtig meget rundt i Danmark, enten med tog eller også i bil. Og så hører man rigtig mange radioaviser. Jeg blev rigtig glad den anden morgen, da de fortalte, at de 42 mest CO2-udledende virksomheder i industrien, som i øvrigt udleder halvdelen af alt CO2 fra industrien, de har, fordi vi har lavet CO2-afgifter de sidste 2 år, nedbragt deres udledninger med 17%. Det er jo flot, og det er selvfølgelig det samme, vi skal gøre i forhold til landbruget. Og jeg kan godt sige helt tydeligt, at der er ingen, der kan forestille sig, at landbruget slipper fri i en situation, hvor alle andre skal bidrage.
og hvor man ud over det her får et tilskud på 12 milliarder kroner om året, hvor man ud over det ødelægger vores fjorde med udslip af kvælstof. Jeg var på et gymnasium i Kolding til et møde om EU, og der lavede jeg den elev, der var i stand til at finde en levende fisk i Kolding Fjord, 100 kroner. Jeg er desværre ikke kommet af med de 100 kroner, fordi der eksisterer ikke levende fisk længere. Det gør der heller ikke i Vejle Fjord. Og det er på grund af udledning af kvælstof. Og det sidste, vi skal have fat på i forhold til landbruget, det er at sikre, at vi fortsat har rent drikkevand. Halvdelen af vores drikkevandsboringer, der er målinger af pesticider. Ikke alle sammen sådan, at det er over grænsen for, hvad der er tilladeligt. Men det bliver det jo, hvis vi ikke får styr på det. Så kære venner, vi har brug for at overlade en klode til vores børn og børnebørn. Der er nogenlunde i lige så god en stand, som den vi fik, og det haster. Så vil jeg lige nævne en yderligere ting, som jeg synes er bekymrende. Skal jeg nok komme til noget positivt bagefter. Hvis nu, når jeg er færdig med at snakke, fordi I må ikke kigge på telefonen, mens jeg taler. Hvis I, når jeg er færdig, går ind på Google og prøver at google på Alternative für Deutschland, og samtidig googler på Potsdam, og samtidig googler på nynazister, de 3 søgeord, så finder I ud af, at i januar måned, der blev der holdt et møde mellem de 3 parter i Potsdam i Tyskland, med en dagsorden, der hed, hvordan får vi skibet flere millioner mennesker, som vi ikke ønsker skal bo i Tyskland, ud. Hvad er det så med dansk politik at gøre? Jo, ham der er formand for den der ekstreme gruppe i Europaparlamentet. Han hedder Anders Vistesen. Han er fra Danmark. Han er altså repræsentant og talsmand, ikke alene for Alternative für Deutschland, også for Le Pens parti i Frankrig, også for Geert Wilders parti i Holland, også for brødrene i Italien. Der er klare rødder tilbage til fascismen i Italien. Prøv at høre en gang. Vi skal ud og sikre, at det aldrig nogensinde bliver den ekstreme højrefløj, der får lov til at bestemme, hvad der skal ske på det her kontinent. Og hvis vi gætter på, at I er cirka 2.000 mennesker til stede her, hvis I hver især bare går ud og overbeviser 1.000 om, at de skal stemme ordentligt, så vil det for alvor være mærkbart, når vi skal tælle stemmer op den 9. juni. Og jeg vil bare sige, det er de her 3 grunde, der er årsag til, at jeg stiller op til det her EP-valg. Det er klimaet, det er krigene, og så er det for at undgå, at den ekstreme højrefløj får lov til at bestemme udviklingen hos os. Så er det jo mere fredsommeligt her i Danmark. Vi har fået en sådan lidt sammensat, tror jeg godt, man kan sige, regering. Sådan lidt af hvert, der sådan lidt ophæver hinanden. Fordi jeg forstod, at man dannede den regering, fordi den skulle være meget handlekraftig. Hvis der er sket det modsatte, at de hele tiden låser hinanden. Fordi det Venstre vil, det vil Socialdemokraterne jo grundlæggende ikke. Og det Socialdemokraterne vil, det vil Venstre jo grundlæggende ikke. Så det bliver sådan lidt en skakmat-regering, vi har fået. Det er ærgerligt, fordi vi har faktisk brug for en regering, der kan handle. Vi har brug for en, der er lidt mere ambitiøs på klimaområdet, end det vi ser. Vi har først og fremmest brug for en regering, der gør noget i forhold til velfærden. Jeg sluttede som byrådsmedlem i Kolding i går aftes, og det gjorde jeg med henblik på at kaste mig ind med al min kraft og arbejdstid i EU-parlamentsvalget. Men jeg har været formand for Social- og Arbejdsmarkedsudvalget der de sidste 2,5 år. Og det vil sige, at jeg har oplevet på tæt hold, hvor få penge vi har i kommunerne til at lave ordentlig omsorg for de ældre, for de socialt udsatte grupper, vi har, og i vores skoler. Og jeg tror, det er svært for mange, det er i hvert fald for mig, at forstå, at i en situation, hvor hver gang Vammen kigger ned i statskassen, så er der flere milliarder end sidste gang, han kiggede ned. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man ikke bruger den situation til at forbedre velfærdens kerneområder i en helt anden ambitiøs retning, end det vi ser lige nu. Der mangler også penge
der mangler også penge til den grønne omstilling, og alt det, der karakteriserer de her ting, det er at i stedet for noget, klatte dem væk på skattelettelser. Prøv en gang. Dem, der får gavn af det, de har det. Det er ikke dem, der har det skidt. Nej. Vi har i stedet for brug for, at vores skoler, vores hospitaler, vores ældreomsorg er sådan, at vi synes, vi stadigvæk har et godt velfærdssamfund. Og derfor vil jeg egentlig bare sige til sidst, at hvis I vil være med til det her, så skal I sørge for, at den bevægelse, der har skabt de resultater i det her land, der gør det til et af de mest behagelige lande at bo og leve og være i, at den bliver styrket også ved de kommende valg. Ved valget til EP her den 9. juni, det bærer så frem til kommunevalget om et stykke tid. Men det kan vi ikke gøre alene. Vi skal gøre det i et samarbejde med fagbevægelsen. Det er jer, der også har musklerne til at hjælpe til med det her. De politiske partier skal så selvfølgelig også lytte til, hvad fagbevægelsen siger, og lade være med at køre dem over med forslag, som der ikke er tilslutning til blandt mennesker, der arbejder hårdt. Lige nu er Socialdemokraterne desværre lidt skakmat, lidt ukampdygtige. Det er ærgerligt. Vi håber, de kommer over det igen. Og når de kommer det, så bare herfra ingen af, og ingen bad feelings. Når I vender tilbage til, at vi deler landet efter anskuelser, som Hørup sagde, så er vi helt og fuldt parat til at være en del af et centrum-venstre alternativ, der kan gøre noget ved de afgørende ting, vores velfærd, vores klima, og sikre, at vi får et land, der fortsat leverer fremskridt. Tak for ordet. Kan I have en rigtig god fortsat 1. maj.